EFG. E står for Europa, vores hjemmemarked. EFG er en førende designer og producent af kontormøbler til konferencer og mødelokaler, kontorer, callcentre og receptioner. Vores møbler er designet med henblik på at tilfredsstille en international kundekreds, fordi vi betjener et bredere europæisk marked. Et marked med salgsaktiviteter placeret i Sverige, Norge, Finland, Rusland, Holland, Frankrig, England og naturligvis Danmark. Nøglen til vores salgsaktiviteter er lokal service. Teams af nationale, regionale og lokale salgsmedarbejdere i hele Danmark og Europa, der yder personlig og kompetent konsulentbistand i forbindelse med enten besøg hos kunden eller i vores udstillinger. I forbindelse med indretninger involveres en af vores konsulenter automatisk. I kraft af deres brede erfaring og omfattende idéer arbejder vores salgs- og supportteam målrettet på at skabe en arbejdsplads, hvor der skabes resultater. Vores prestigefyldte kundeliste omfatter: EFG yder udsøgt salg og service i hele Danmark. F står for Furniture, da det er møbler, der er kernen i vores virksomhed. Som innovatør inden for modulsystemer har EFG designet en af markedets bredeste og dybeste produktserier. En produktserie, der tilbyder fuldstændig kontrol over, hvordan funktionen og kulturen fastlægges. Denne uovertrufne fleksibilitet skabes af produktudviklingsteamet, der konstant gennemgår og analyserer vores produktudvalg og opdaterer eksisterende produktserier, så de opfylder de omskiftelige krav på arbejdspladsen. For at overgå alle forventninger udvikles møblerne omhyggeligt ved hjælp af følgende designprincipper: funktionalitet, ergonomi, moderat pris, miljøbevidsthed. Funktionel for at opfylde kravene i dag og i fremtiden. Ergonomisk design for at sikre medarbejdernes velvære. Moderat pris for at sikre optimal valuta uden at gå på kompromis. Miljøbevidsthed for at beskytte verden ved at anvende bæredygtige materialer. Produktionen foregår i Sverige og Finland. Vi benytter den seneste produktionsteknologi, der omfatter alt lige fra træforarbejdning til de sidste nye lamineringsprocesser. EFG kombinerer udsøgt ergonomisk design med praktiske funktioner uden at gå på kompromis. G står for gruppe. Et internationalt netværk af salgsvirksomheder. Et internationalt netværk, der med serviceydelser tilfører reel værdi til din nye indretning. EFG har omfattende erfaring inden for planlægning og indretning af nye lokaler samt moderniseringer. Og ved hjælp af Vertex, den sidste nye teknologi til kontorindretning, kan vi indrette et nyt kontor eller understøtte eksisterende arkitekttegninger. Lokale terminaler og egne montørteams sikrer rettidig levering, da en pålidelig driftssikkerhed er nødvendig for en professionel montering. En engageret kontaktperson og lokal kundeservice, placeret i vores udstillinger i Danmark, tilbyder den støtte, du har brug for, når du skal foretage en ommøblering eller skal modernisere. Men vores service slutter ikke her. EFG's kundeportal gør det muligt at foretage online ordre og fakturasporing via internettet. Vi giver kunderne de informationer, de ønsker. Ved at kombinere alle disse elementer bliver EFG til en fleksibel, innovativ og fremadskuende virksomhed, der sætter kunden i centrum for sine aktiviteter. European Furniture Group yder udsøgt salg og service i hele Europa.